Vikingerne er ikke bare en del af vores historie, men det er en integreret del af den store fælles europæiske historie. Jeg hedder Tina Damgaard Sørensen, og jeg er direktør for Vikingeskibsmuseet i Roskilde. Vi sidder her ombord på Havhingsten, som jo er en rekonstruktion af det 30 meter lange krigsskib fra vikingetiden, som vi har stående over i Vikingeskibshallen. Skibet er oprindeligt, det originale skib er oprindeligt bygget i Dublin i 1040'erne, og har ligget og sejlet rundt i det irske hav, i hvert fald frem til 1060'erne, og så har det af en eller anden årsag sejlet til Danmark, til Roskilde, hvor det så har endt sine dage som spærring herude i Roskilde Fjord. Vi har så bygget en rekonstruktion af skibet i fuld størrelse, i de materialer og med de metoder, som det oprindelige skib var bygget i, for at finde ud af, hvordan vikingetidens langskibe blev bygget, hvor mange materialer, der var nødvendige, og for at finde ud af, hvordan sådan et skib egentlig sejlede. Og så har vi søsat det, og vi har lært at sejle det. Og vi har så gennemført en forsøgsrejse tilbage til skibets oprindelige hjemhavn Dublin, af de sejlruter, som bandt vikingernes vestlige verden sammen. Havhingsten her jo er en repræsentant for de specialiserede krigsskibe. Det er lange, slanke skibe, der er bygget til fart til transport af mange mænd. Og de er typiske ved, at de har overhuller langs hele siden af skibet, så besætningen har kunnet sidde og ro, og samtidig så har de jo haft master sejl, men masten har kunnet lægges ned, sådan at man, hvis man havde behov for at tage årene i brug, så kunne man mindske hele vindmodstanden ved simpelthen at lægge masten ned og fungere som et rent roskib. Så har de her vikingeskib jo det ved sig, at de ikke behøver meget vand, og de stikker ikke særlig dybt. De har ikke nogen dyb køl. Vi har sådan et poetisk udtryk hernede, vi siger, at vikingeskib kan jo sejle på morgendukken. Det er måske lidt overdrevet, men det er i hvert fald en forklaring på, at de var, at man kunne bruge dem til at komme meget, meget langt ind i land. Jeg tror, man skal tænke på vikingetiden som en tid, der var lige så nuanceret, som vores tid er, hvor der har været altså meget, meget forskellige mennesker. Der har været dem, der var super gode til at skrive digte, og der har været dem, der var super gode til at bygge skibe, og nogen, der havde forstand på landbrug og fiskeri osv. Og så har der været de der specialiserede krigere, som var nogle rigtig hårde negle. Jeg synes, når jeg ser på vikingetiden som moderne menneske, så noget af det, der fascinerer mig, det er jo den der kombination af den meget stærke kulturelle forankring, der gør, at man har vidst, hvem man var, man har vidst, hvad man stod for, man har kunnet tage ud i verden med åbne øjne, uden at blive utrolig duperet og utrolig forvirret over alle de andre kulturimpulser, der man har mødt. Samtidig så har man haft en utrolig åbenhed. Altså den her situation, hvor man har rejst ud og har ført sig hjemmevandt frem i hele Europa, og også har taget imod fremmede her.